Den første af helligdagene i påsken hedder Palmesøndag. I Bibelen står der sådan her om Palmesøndag. Vi skal til Jerusalem og fejre påske, sagde Jesus en dag til disciplene. Og det bliver den sidste påske, vi skal fejre sammen. Den sidste påske, sagde disciplene til hinanden. Hvad mener han med det? Men de spurgte ikke Jesus, for han så så alvorlig ud. Så gav de sig på vej til Jerusalem. Lige inden de nåede byen, sagde Jesus til disciplene, at de skulle finde et æsel, som han kunne ride på, for han ville ride ind i byen på et æsel. I jødernes gamle bibel kunne man læse, at Israels konge engang ville komme ridende ind i Jerusalem på et æsel. Det ville Jesus gøre, for det var nu kongen kom, sagde han. Jesus satte sig op på æslet og begyndte at ride ind i Jerusalem. Da folk fik øje på ham og på disciplene, sagde de til hinanden, jamen det må jo være den konge, som vi venter på, der kommer der. Kom, lad os skynde os hen og se ham og råbe hurra og brede palmegrene ud på vejen. Og det gjorde de. De skar store palmegrene af træerne og bredte dem ud foran æslet. Og der var også nogen, som bredte deres tøj ud på vejen for at hylde Jesus. De råbte og sang, Hosianna, Davids søn, velkommen, konge. Jesus han rider jo ind på et æsel, og det er jo lidt mærkeligt. Men det er for at vise folk, at han vil være en god og fredelig konge. Det som folk havde brug for dengang, det var en konge, fordi de vidste, at en god konge ville passe på dem. For det er det, en god konge gør. Han passer på sine folk. Han passer på dem og sørger for, at der ikke sker dem noget ondt. Forsvarer dem, hvis det var, at der kommer nogen, som vil dem noget ondt. Så Jesus, han ville være en god konge. Og det vil han stadigvæk være. Og derfor kommer han også til os. Og måske ser det ikke altid så smart ud. Måske kommer han ridende på et æsel. Og nogen vil måske synes, det så bedre ud, hvis han kom i en Porsche eller en sportsvogn. Men han vælger nu at komme på et æsel, fordi han vil være en god konge. En konge, som vil folk det allerbedste. En konge, som ikke vil tænke på sig selv, men som altid vil tænke på os.